du spansk spil i hænderne, gutter? Ja. Boys, og kør på, modsæt vej rundt. Let's go. Bagefter. Præcis det samme, Holm. Start længere nede. Mere plads foran dig. Kør igen. Vend op, Tinder. Vend op. Sådan. Vend op. Og vi flytter den. Kom igen. Det er faktisk fint. Lange diagonaler.
skud også her. Yeah.